online til klokken 2 i går nat, men jeg ved det ikke. Ja. Du skal ikke noget i morgen, vel? Nej, ikke rigtigt. Jeg skal jo godt spille til lidt sent. Ja. Og jeg tror lige, jeg kigger ind i den her barn her. Kan jeg nogle gange godt spåne et eller andet? Yep. 2 dåser Tactical Bacon. Og ja, det er rigtigt. Fuck, hvor fedt. Jeg tager den altså den anden, hvis det er okay. Ja, helt klart. Der lever endnu en her. Endnu en Fuck, hvor luksus. Fuck, det er lige det, vi har brug for. Ja, lad os køre. Jeg åbner dem lige med det samme, fordi hvis min kanåbner går i stykker, inden jeg har åbnet, vil jeg blive sur. Fuck, det er bare godt. Det er sådan noget der, du ved. Man tænker ikke over det, men sådan, nogle gange så skal du bare lige loot et eller andet tilfælde, du egentlig ikke tænker så godt, og så er du bare heldig. Jeg tror ikke, der er nogen, der looter det her sted. Ja, det er lidt jobs. Barnes, der er næsten aldrig nogen, der kigger ind i dem. Skal vi prøve at kigge i den anden også? Ja, lad os se. Hvis der er endnu mere bacon, så er vi jo stuffed. Altså, så kan vi jo ikke spørge efter mere. Så præcis, og vand er ikke det store problem. Prøv at vand, der har jeg en dåse cola og ekstra. Ja. Men du har også en stor backpack. Her ligger der noget. Hvad er der? Tactical Bacon her, du får den her, så har vi begge to. Nej, jeg har 2 lige nu, men jeg vil gerne tage den ned. Fuck, er du okay? Au, jeg er nede. Hvad? What? Jeg er død? Hvad fuck var det? Nej. Hvad fuck var det? Fuck. Hvad? Det er ligesom det skete for mig. Nej, det var endnu mere bullshit det der. Jeg faldt ikke engang ned fra noget. Jeg hoppede ned ad trappen. Hvordan er det, man optager på Shadowplay? Kan jeg ikke det herinde? Jeg ved ikke, hvordan det virker. Jeg har ikke Shadowplay. Men hvordan fuck?